Hej YouTube, og velkommen til... fuck, det er højt. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned lige om få sekunder. Ja. Jeg kan ikke gøre så meget lige nu ud og vente. Vente. Spotted a hostile soldier in your AO. Over. Go! Go! Jeg beklager for... Hvordan det? Jeg beklager den der lille forstyrrelse, det var bare lige min far. Jeg må sgu undskylde. Nå. Ja, vi skal som sagt spille noget Battlefield 3 i dag. Jeg er lige kommet ind, så lad os se hvordan det går. Om vi bare sådan nogle fucking new til det, eller hvad vi fuck er. Men I må også gerne spørge mig om ven. I må også gerne spørge mig om ven på Steam. Så skal nok komme ned i beskrivelsen, hvad jeg hedder. På Steam. Og I må også gerne spørge om ven på, hvad hedder det, Origin. Hvis I har nogen interesse for Battlefield. Ligesom mig, som jeg har. Så jeg elsker Battlefield. Jeg har også 4'eren. Jeg har bare ikke fået downloadet det endnu. Men hvis I gerne vil se 4'eren, så skal jeg personligt downloade det. Skal der ikke være noget i der? Jeg tror, de gør så. Options. Video. Perfekt. Så bare sådan. Så kører vi. Yeah. Fuck. Snap. Fuck, du var så på det der. Jeg vil gerne have en. Og du kan lige få... Du kan lige få granater. For helvede. Ikke så nu. Hvordan? Så tager vi. Kasser. Væk. Helvede, det tager jeg sammen. Nej. Gå nu væk. For fuck's sake. Flyt. Jeg skal i hvert fald ud herfra. Det er jo en galans, det her. Ammer. Lækker. Sådan. Jeg tror det andet. Så stille. Kæft, det går godt først lige nu. Det må du sige, det gør det. Og du har det fint der, man. Ja. Det kan vi lige se. Fuck you! Fuck you!
Cryfuckers. Ah, fuck, jeg døde jo. Løb op. Dejligt. Nej, ikke mere sniper til jer. Fucking sukker. Lige i facet. Løb op igen. Dejligt. Hold nu kæft, mand. Hvor er det dårligt. Jeg går lidt på mikrofonen. Sådan der. Ja. Jeg har ikke så meget at lave lige i øjeblikket. Men I skal huske nu for fuck. Jeg kan også godt lave Five Nights at Freddy's, hvis I vil have det. Det kan jeg også godt. Jeg har set, der var på et tidspunkt et tilbud med det. 3 euro, mener jeg. Det var 3 euro for Five Nights at Freddy's. Det kan jeg også godt lave lidt af gameplay af, hvis I vil have det. Hvis jeg også gerne vil høre, hvad det er for noget, altså udstyr jeg bruger til at spille og optage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Min mus, det er en Razer Chroma mus, og mit tastatur, det er Razer, som I nok kan høre de der fantastiske knapper her. Det er Razer Battlefield 4 tastatur. Og så har jeg en Razer musemåtte og Razer headset. Og så en Philips 24-25 tommers, skærm. Ja. Og jeg bruger med at filme med det er OBS. Jeg bruger med at filme. Det er ekstremt nemt. Jeg skal nok vise en tutorial eller 2, eller hvordan man gør. Så hvordan man bruger det, hvis I er i tvivl om, hvordan man sådan skal bruge det. Nu skal I lige, vil I se det eller ej? Skriv lige til mig. Der kommer måske også, hvad jeg hedder på Facebook, det kan godt være. Hvad? Vi har dræbt 10 ud 2 gange. Det er skide godt. Ja, Razer Chroma, det er, det er det nyeste Razer, de har inden for deres mærke lige i øjeblikket. Der kommer sikkert også snart noget nyt. Men det er også, jeg får snart det Razer Chroma tastatur. Det jeg godt kan lide ved tastaturet, det er, at man kan sætte den til, så der bare kommer sådan en bølge, at den skifter farve, altså forskellige farver. Meget, meget sej bølge i hvert fald. Det synes jeg er rigtig sejt. Nu kommer han. Skru ned! Skru ned! Nej. Du har installeret dem her? Nej, det har jeg ikke. Gå! Hvem så? Gå! Ud! Hvad har nu gjort? Mange ting. Ud! Du skal ikke være her nu, når jeg sidder og spiller. Skal jeg faktisk gå med? Ti stille. Du må ikke snakke. Jeg beklager. Hvorfor ikke? Ti stille, Magnus. Fuck, hvor ringe. Det bliver en ledning fri for helvede. Sådan. Dejligt. Kæft, der er bare mange, der dør lige nu. Så vores ikke lukke dem op, ja. Fuck, det er numsebord M4.
kan også snart lave nogle vlogs. Kan jeg også godt, hvis I vil have det. Jeg tror snart, jeg laver nogle Minecraft-videoer. Om jeg skal bygge et eller andet eller et eller andet. Det bestemmer I sgu da. Dumme plante. Ah. Hvad? Første uge dag. Okay. Pisse godt. Talk about it. Okay, jeg tager chancen. Go for the forest! Go, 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 go! Åh, for helvede. For sød der. Den har jeg også. Magnus, hold nu kæft for helvede. Snakker hele tiden. Fordi det siger jeg, at du ikke må. Skru helt ned. Pis. Man kan bare se, hvor mange der er, hvis vi når man ikke kan tage. Husk at like og subscribe og videre.